Jeg står her sammen med arkeologer Benjamin Larsen og Linnea Toftegaard. Jeg har fået muligheden for at stille nogle spørgsmål om den meget berømte Trelleborg. Benjamin, du har foretaget samtlige strontium-isotopanalyser fra skeletter fra Trelleborg. Kan du fortælle mig om det? Ja, altså, vi fandt 48 skeletter i Trelleborg, som vi har undersøgt med strontium-isotopanalyse. Strontium er et stof, der kommer ind i kroppen via mad og vand. Dette stof sætter sig så i knoglerne og i tandmaljen. Det efterlader, hvad der svarer til en stregkode, som man også vil se i for eksempel et supermarked. Disse strontium-isotoper ophobes forskelligt, alt efter hvilket geologisk miljø man kommer fra. Hvad har I så fundet ud af? Vi kan konkludere, at mindst en tredjedel af de døde ikke er fordammet. I fandt også andre ting sammen med de døde. Hvilke ting var det? Ja, det er ikke muligt at spore de præcise geografiske opbindelser, men da vi fandt keramik og våben i Trelleborg, foretog vi også analyse, og det viste sig, at mange af dem kan være kommet fra Norge eller fra de slaviske egne syd for Østersøen. Hvilke slags våben fandt I? Vi fandt en kampøkse i en grav. Denne type kampøkse var meget udbredt, netop blandt slaverne. Vi mener, at manden, den tilhørte, sandsynligvis var en fremmed lejesoldat, som var medlem af Harald Blåtand. Det lyder super spændende. Tak for jeres tid.